have tøj. Lækker katte, det kigger på det der supermarkedssimulator. Så spillede jeg det mange år siden på Roblox. De havde sådan en supermarkedsspil også. Jeg synes, der er for varmt, så står også der er løg og mad og sådan noget. Jeg skulle lige have mad, men jeg kom til at lave to, så købte sådan nogle af frikadellepøls, 12 kroner. Lad os prøve at bruge den på. Der er så lidt mere i pakken, der er så 12 kroner, der er så 120 gram i. Lad os putte, for meget det spist. Lad os putte 4 på. Frikadellepøls. Smager fint nok. Smager også frikadelle. Så der er varmt, så jeg giver ikke rigtig noget nu. Så. Så kan du selv ikke lave mere i dag. Så skulle du have bade og bade på bænken vil være godt. Gør mig lige vent til varmen. Varme fortsætter jo til klokken 7-8 stykker og sådan noget. Så jeg skulle bare have ben. Bare ben, jeg kom til at putte sender på to af dem. Så jeg kan også kalde det min aftensmad. Jeg gider heller ikke at plukke noget nu. Så klokken er tre.